I denne video skal vi arbejde med ligninger af typen kvadratrod af x er lig med et eller andet tal t. Det kunne for eksempel være, at kvadratroden af x er lig med 7, kvadratroden af x er lig med 3, eller kvadratroden af x er lig med 17. Sådan nogle ligninger, det har kun en løsning, når tallet, der står her på højre side, det enten er positivt eller 0, fordi hvis vi har kvadratroden af et eller andet tal skal være negativt, det kan vi jo ikke, fordi hver gang vi tager kvadratroden af et tal, så får vi altid noget positivt. Når vi til gengæld har en løsning, så har vi kun en løsning i modsætning til, når vi havde andengrads ligninger, og den løsning er, at vi bare skal tage vores tal og sætte det i anden. Det kunne for eksempel være, hvis kvadratroden af x er lig med 7, så ved vi, at x det må så være 7 i anden eller 49. Hvis vi i stedet for ser på kvadratroden af x er lig med 3, så er løsningen til den her ligning, altså x er lig med 3 i anden eller 9.